Hej, mit navn er Rasmus. Jeg har kørt brot siden jeg var 4 år, og jeg er 21 år gammel nu. Så jeg har kørt en del år. Mit største mål er at komme helt til tops og vinde VM. Jeg begyndte med at køre brot, fordi at min far har kørt brot. Så jeg har lagt i blodet altid. Det man får ude på banen, og det hele det gør bare, at det er sjovt, og det er kammeraterne, og det hele det er hyggeligt. Jeg er en del på forsøgning, og løbetræner, styrketræner, det der skal til for at komme helt til tops.